You're the only reason I'm traveling on. Der er gået knap 50 år fra Itsy Bitsy, Don't think twice. og så til den Iben, vi møder på dagen for premieren på historien om nogle af hendes livs mest farverige år. Vi troede, at en fuldstændig ny verden åbnede sig. Altså, der var så mange håb og så mange drømme dengang, at hele menneskeheden ville pludselig forandre sig, ville elske hinanden. Iben Nahl Rasmussen var vokset op i et intellektuelt, trygt hjem som datter af Halfdan Rasmussen. Men datteren ville noget andet. Tiltrukket af blandt andet kampagnen mod atomkraft og kærligheden til Eik Skalø, som hun mødte midt i et fællesskab af blomsterbørn, beatmusik og udlængsel. Vi var hele tiden hinandens soulmates. Han var den, jeg virkelig bedst kunne tale med overhovedet, men også at realisere de drømme. For eksempel det at rejse. Altså, vi rejste jo fra Danmark med 2 kroner på lommen og overlevede ved hjælp af Eiks guitarspil og rejste tværs gennem Nordafrika. Fuldstændig vanvittigt. Det var muligt at ændre nogle ting. Først og fremmest i en selv. Men kærligheden til Eik var turbulent. De brød og fandt sammen igen og igen, mens stofferne tog mere og mere overhånd. I det øjeblik, du begynder at blive afhængig af stofferne, hvor det ikke er noget, der åbner sig, som befrier dig, men tværtimod er noget, der lænker dig til et misbrug, så blev det jo det fuldstændig modsatte af det, vi havde forestillet os. Iben Nahl Rasmussen besluttede sig for at søge væk fra stofferne sidst i 60'erne og ind på Odin Teatret i Holstebro, hvor hun har været lige siden. Det at komme ud af miljøet var virkelig vigtigt. Kontakten med Eik holdt hun dog fast i, indtil hun i 1968 fik beskeden. Hans skelet var blevet fundet på grænsen mellem Indien og Pakistan. Jeg vil tænke på dig. Her havde han taget sit eget liv. Altså, jeg kunne ikke genkende den handling, fordi vi snakkede hele tiden om, hvor vigtigt livet er, når du ikke tror på nogen guder. Det var vigtigt, at man skulle kunne leve længe, og så derfor så blev jeg virkelig rystet. Det er ikke så godt. Og du kommer også til at bære rundt på det tror jeg alle gør, som er nær ved et menneske, som har begået selvmord. Du kan ikke undgå at bære rundt på en skyld alligevel, selvom du siger til dig selv, det var ikke min skyld. Alligevel er det ikke med sorg, hun i dag genfortæller sin historie for publikum. Hvis vores liv og vores tid har været til inspiration, og stadigvæk er til inspiration for andre, altså så har det jo ikke været forgæves. Det stadigvæk har den gnist i sig, som gør, at andre kan blive tændt på det, kan få noget ud af det. Så synes jeg, at det er frugtbart. Det er godt, og jeg er glad for det. Og også lidt stolt.